حاول وأنا يقولي تري سوق دون غابة naagti ma xasuustaa shooshallada ahaydoo meeta la dhihi jiray haa waa tii garaacdii baasaboorka noo diday naagaa maanta isoo wacdo waxay tiri interview ma kaa caawiyaa interview ma kaa qaadaa oo ma ku caawiyaa anna waxaan idhi baasaboorkaa la iga haystaaye ma iga caawin kartaa waa anigii ku idhi sugoo dul qaado waa ku kaas anaa ku idhi waan ka soo baxayaa odaygii guriga soo mihi waqtigii isbedelay waqtigii isbedelay kartidii waa inaan banaanka soo dhigo kowda markasta dhulkaa la dhigi jir yaa raggii waxaan ahay 77kii ka soo haro maanta hadalkeena ilaa doqontii Copenhagen fadhiyo ayuu gaari doonaa boqoradii wuu gaari doonaa waana la caawin doonaa oo baasaboorkeen haddaban baa helaynaa hadalkeeni yaa la gudbinayaa annagu dhibku inuuna ahayn ayaa maanta banaanka soo dhigaynaa idhagaysa adig oo ila soco kabaha xiraba naagtii hadda u tagayna Det er Henriette fra Radio 24/7, og i dag der står jeg på den røde plads sammen med et somalisk ægtepar, som skal fortælle lidt om deres tilknytning til det danske samfund. Men lige inden vi går videre, så skal jeg lige snakke med dem. Abdirahman og Hava, først skal I lige have tak, fordi I gerne vil stille op til det her interview. Det er rigtig modigt af jer, og jeg er rigtig glad for, at I er kommet. Vi skal snakke lidt om jeres tilknytning til det danske samfund. Abdirahman, kan du fortælle lidt om, hvor mange år du har boet i Danmark og din baggrund? Vi er Danmark 16 år. I har boet i Danmark i 16 år. Og i den tid, I har boet her, hvad har du lavet? Jeg arbejder problem ryg. Så hvor mange år har du arbejdet, og hvad har du arbejdet med? Jeg har arbejdet 8 måneder. 8 måneder har du arbejdet i de 16 år, du har været her. Og hvem er dig, Hava? Hun passer børn. Hun er dagplejemor. Nej. Vi har mange børn. Så Hava, du har været hjemmegående, kan jeg forstå, og passet børnene. Hvor mange børn har I? Vi har 7. 7 børn? Okay. Jamen her har vi et somalisk ægtepar, der har boet i Danmark i 16 år. Og ud af de 16 år, så har Abdirahman, som han fortæller, arbejdet i 8 måneder. Kunne I tænke jer at få et arbejde? Ja, men kommunen ikke hjælper. Ryg. Jeg ikke arbejder. Men du er heller ikke helt ude for arbejdsmarkedet. Ja, kommunen ikke hjælper. Ryg. Mange år. Sygehus. Så du er ikke i stand til at arbejde, siger du? Hvem er dig, Hava? Hvilke muligheder har du? Hun passer børn. Vi har mange børn. Okay, nu går I ikke arbejde. Hvad med i forhold til uddannelse? Har I gjort jer nogle overvejelser om at starte på en uddannelse og måske have et arbejde, hvor der er, at du kan løfte dig, siden du har ondt i din ryg, men hvor du egentlig sidder og laver noget andet? Ikke så arvigt, det skulle man ikke tage. Ja, hvor... Dara, universitet. Dygtig. Jeres børn går på universitetet? Ja. Okay. Hvis vi går videre til jeres børn. Har de nogle fritidsaktiviteter, de går til? Ja, weekend, koranskole, mashallah.
vores der universitet lærer Koran. Mange børn. Lørdag, fredag, 15 timer. Okay, jeres børn går i koranskole, men de går vel også i en almindelig folkeskole? Nej, ikke tid. Spil. De går ikke i folkeskole? Jo, folkeskole. Weekend, 15 timer. Lørdag, 15 timer. Søndag, Koran. Okay, så i weekenderne, der læser jeres børn Koran, og til hverdag så fokuserer de meget på skolen? Der er så meget her. Du siger så mange børn lørdag kommer foreningen som Okay, det jeg kan forstå, det er, at jeres børn de går i koranskole i weekenderne og bruger rigtig mange timer på at læse Koranen. Men har I overvejet, om de skulle gå til nogle fritidsaktiviteter, hvor det er, at de møder andre danskere? Wallahi, det er som børn, dygtige, skole, universitet, snart doktor. Okay. Hvis vi går tilbage til det her med det danske samfund, hvad har I gjort for at integrere jer i det danske samfund? Er I aktive i danske foreninger, eller gør I noget særligt, hvor det er, I kommer ud og møder etnisk danskere? Og Danmark, folk ikke åben. Ikke åben. En sort. Ikke åben. Men hvad har I gjort for at komme ud til de danske foreninger eller aktiviteter derude? Hvad gør I aktivt? Har I lyst til at være en del af det danske samfund? Ja. Kan du uddybe det? Danmark ikke åben. Vi gør godt. Hver lørdag vores forening sammen hjælper hinanden, hjælper børn. Mange ting. Gode ting. Okay. Som tilskuerne her, som I kan forstå, så har vi at gøre med et par, der ikke rigtig er del af det danske samfund. De står udenfor og har ikke rigtig lyst til at deltage. De vil gerne være i deres egne små foreninger, børnene går i koranskole, og det er helst der, de skal være. Det er jo selvfølgelig et problem, fordi det skaber et parallelt samfund. Så nu stiller jeg spørgsmål til, om de synes, det er okay at leve i deres små bokse, eller om de skal ud i samfundet og lære noget dansk og arbejde. Så nu skal jeg lige høre igen. Deler I samme værdier som danskere? Altså nu tænker jeg på, at du ser muslimsk ud, du bærer slør. Er det et problem for dig, når det er, at du er ude på arbejdsmarkedet? Nej, muslim kvinde tøj på. Jamen, altså, er du villig til at tage et arbejde, selv hvis det indebærer, at du bliver nødt til at tage de slør af? Nej. Nu vil jeg gerne have Hava svar, okay? Nej, Hava svar ikke. Nej. Muslim kvinde tøj på. Nej. Okay, altså hvor meget betyder religion for jer? Alhamdulillah. Nu lever vi i det danske samfund, hvor demokratiet er det allerøverste, kan man sige. Men I er også stærkt troende, kan jeg forstå. Hvilken rolle ser I religion spille i forhold til demokratiet, og hvad vægter I mest? Hvad synes I skulle være det grundlæggende for samfundet og for jeres tilværelse? Jeg synes, Danmark skal hjælpe flygtninge. Jeg sygehus, ryg, 12 år, ikke hjulpet. Men nu taler vi om religion. Vi har snakket om dine rygproblemer. Men du er muslim, kan jeg forstå. Hvor meget vægter du islam i forhold til demokratiet, som er det grundlæggende i det danske samfund? Islam er meget vigtigt. Går I ind for sharia-lovgivning? Ja, 100, ja. Også her i Danmark, hvor det er, at vi har grundloven som det grundlæggende for det danske samfund. Ja, sharia. Alhamdulillah. Hvordan ser I sharia-lovgivningen forenligt med det danske demokrati?
diinteena ka saaraysaa vi muslim alxamdulillah. Ja, som I kan høre, så har vi grundlæggende problemer med integrationen. Det somaliske par, der står her, de står fuldstændig ude for arbejdsmarkedet, og de sætter deres religion over det grundlæggende i det danske samfund og de danske værdier, demokratiet. Vi har alvorlige problemer, og det vil jeg selvfølgelig bringe videre til politikerne og spørge, hvordan de kan få Hava og Abdirahman til at integrere sig og deltage mere aktivt i det danske samfund. Har I nogle tilføjelser til indslaget her? Sidste kommentar. Nej. Okay. Mange tak, fordi I ville deltage, og tak for jeres input. Det har givet en rigtig god forståelse for jeres ståsted i det danske samfund, og det skal I selvfølgelig have tak for. Selv tak.